Mange indbrud og en lille masse med stoffer og alt den slags. En blanding af rockermiljø i mange år også. Og så har jeg været heldig, der er en kammerat, der har hævet fat i mig god tid og trukket mig ud og taget med op til de kurser her. Det har været rigtig fedt. Vi får renset ud og komme væk fra alt gamle miljø og hvad der har været. Det har sgu været rart. Prøv at beskrive den person, som kom herop første gang. Udsultet, egoistisk narkoman. Hvad siger det for en pæn måde? Hvad er det for en person, der sidder i dag? Rolig. Helt nede på jorden. Ikke noget stress, vil det nok altid være lidt i dagligdagen, men det er ikke en stresset person, det er en rolig person, en afbalanceret person, der står op om morgenen. Ser positivt og lyst på tingene, i stedet for at kigge ned ad jorden, når man går på vejene. Nyder, når det regner, og griner, når det blæser og stormer, og det snevejr. Ja, bare har det godt med sig selv.